Her er så en lille video af den her 130 timers udprintning. I et stykke. På grund af noget support, så faldt den her stykke af, så den har jeg limet på og spartlet. Jeg gad ikke at bruge 130 timer på at printe den igen. Men det her stykke her, det bliver bare helt perfekt, når det bliver slebet og malet igen.